Jeg er en rigtig papirnusser. Jeg arbejder med papir, og jeg kan lide at lave papir. Det har jeg lært at lave for en del år siden. Og finder også heldigvis en hel del rigtig godt håndlavet papir rundt omkring, som jeg kan bruge til mine ting. Jeg er i gang med at skære nogle striber, fordi det her billede skal have nogle striber, som jeg skærer ud af det her papir, som er noget håndlavet papir, der er behandlet med voks og nogle røde farver, som jeg synes kunne egne sig lige præcis til det her billede. Så får den. Sådan. Når jeg nu har limet, og når det er limet og tørret, så efterbehandler jeg det med olie og voks. Billederne her er en del af den serie, jeg er i gang med lige nu. Med forskellige mønstre. Mange af mønstrene er umiddelbart inspireret af naturen, men også af forskellige materialer. Jeg er ret optaget af andre materialer end papiret også. For eksempel er der her på væggen flere ting, som er lavet af tang. Der er et eksempel her på noget ålegræs, jeg har strikket, som er sådan et forsøg på, hvad kan ålegræs? Kan det også strikkes? Det er faktisk tang, det her. Og det her, det er papir. Det synes jeg jo er rigtig sjovt, at papir og tang faktisk kan se så ens ud på en måde. Der er så mange lighedspunkter. Og det er fascinerende, når man ser lyset falde igennem, hvor transparent og mangefarvet det er. Og det synes jeg er sjovt at arbejde på den måde, og samarbejde direkte med ting fra naturen. Vepsene er også rigtig gode til at lave papir. Og her er et eksempel på de store vepse, som har lavet sådan et vepsebo i vores cykelskur, som det lykkedes at redde, uden at det gik alt for meget stykker. Jeg synes, det er meget smukt, og det ligner faktisk nogle af de vepsebo, jeg selv har lavet. Men i hvert fald er det inspirerende, at vi har noget til fælles, så jeg kan godt kalde vepsene mine kollegaer. H.C. Andersen har skrevet nogle skønne noveller om kludepigerne. I Danmark har man gjort det, at man har samlet gamle klude, hørklude og bomuldsklude og afleveret på papirfabrikkerne, som i Silkeborg, hvor pigerne så i gamle dage sad og sorterede kludene i farvebunker. Min dragkiste her. Alle skufferne er fulde af papir. Se bare her. Alskens skønne papirer. Her er for eksempel noget papir med mange fibre af forskellige plantedele. Og her er tynde papirer, sarte papirer, transparente papirer. Også her med forskellige frø. Det her er noget mit eget papir med korn. Her er noget papir med rigtig mange fibre, som er meget skønt. Prøv at se en gang. Plantedele. Sådan. Altså, jeg har lært at lave papir på et meget dejligt værksted i Aarhus, hos Birgit Østergaard, for mange år siden, et par 20 år siden, og var fascineret af det med det samme, og synes, at det lige var et materiale for mig, som jeg har haft glæde af både at lave, men allermest har jeg de sidste mange år været optaget af, hvad jeg kunne bruge papiret til. Og jeg bruger papiret til at lave smykker af, og jeg bruger papiret til at lave billeder, både små og store billeder. Og jeg bruger papiret til at lave skulpturer, skåle og ja, når jeg får en idé til noget, så tænker jeg altid, hvordan kan jeg bruge papiret her. De senere år har jeg så også samarbejdet med andre materialer. Det her er flager af rust, som jo også næsten i sig selv ligner papir. De er meget sarte, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil med dem, men en skøn dag, så får de måske en funktion i nogle af mine værker. Og det her er en flipflopper med bladguld. Den kan børnene godt lide. Det er meget råt og poetisk på en gang, sådan tænker jeg det lidt egentlig.
at det, når det lykkes, så er det det, jeg er ude efter. Både det rå og det poetiske. Mønstrene i biernes arbejde her med voksen, kan jeg rigtig godt lide at se på. Jeg synes, det er meget fint og inspirerende, både i farverne og i formerne. Det er transparent, og det er fuld af liv og tanker om, hvad der har foregået. En anden udgave af de her fine kuber, som bierne kan lave, det har jeg fundet i et stykke emballage. Og det synes jeg var lidt sjovt, så det har jeg faktisk brugt nogle gange til at trykke med på nogle billeder, sådan at jeg får de her fine former ind i billedet. På den måde kan jeg godt lide at finde materialer, både her og der i genbrug og skrald og naturens egne materialer. I galleriet her udstiller jeg mine ting, når de er færdigarbejdet på mit værksted. Det er rigtig fint at afprøve mine ting og vise tingene. Også for de folk, der kommer forbi og efterhånden kender mig. Jeg har jo været her i Ebeltoft i min lille galleributik i 17 år faktisk. I maj måned var det 17 år. 2001 åbnede jeg. Så selvom det ikke er lige midt i byen her i Villaskyde, det er ikke så langt fra Glasmuseet, så er der heldigvis mange, der finder mig og har været her før, som dukker op igen. Og det er da rigtig hyggeligt, når der kommer nogen, som ikke har været her nogle år og siger, nu skal vi lige se, hvad du har fundet på. Jeg synes, huse har sådan en fin form, mange gange med gavlene vendt mod hinanden. Og her har jeg lavet dem med lange, tynde ben, sådan næsten insektagtige ben, mine huse. Nogle steder i verden er der jo huse, der er bygget på pæle ude i vandet, hvor mennesker bor. De her kalder jeg væger, som jo også er en form for redskab, som fiskerne bruger på vandet. Jeg altid synes, det ser flot ud, når der står nogle væger, nogle gange med flag og med kugler på vandet. Og man ved, der er et garn nede under, og nogle fisk, der måske er ved at hoppe i. Her er tang. Det er faktisk ålegræs, jeg har sat på vægen. Jeg har altid været fascineret af drager. Dragerne, som man som barn blev rundt med på marken i en snor. De her, de kan nok ikke tåle at komme ud, men de kan tåle i den grad at hænge inde et sted, hvor lyset kan falde igennem vingerne. Her kan skovtrolde spise mus, snegle, myrer, larver, æg og andre lækkerier. Og drikke birkevin og grannålesnaps og saft fra skovsøen. De skåle her har jo lidt at gøre med Leonard Cohens udsagn om there's a crack in everything, that's where the light gets in. Hvem har ikke lavet papirbåde? Jeg har, og det har de fleste. Og jeg synes, det er en rigtig dejlig form. Guldbåden er faktisk blevet en varemærke eller et brand for mig. Der er mange, der genkender mine ting og mig, når de ser en guldbåd. Det synes jeg er rigtig rart. Og der er rigtig mange, der får lyst til at gå hjem og prøve at lave båden selv. De fleste har jo prøvet at lave sådan en båd engang, men har nok glemt det. Jeg har blevet fortalt, at mange steder i verden er lige præcis de her både med guld blevet en symbol på den sidste færgefart og bliver så brugt til at sætte ud på vandet i forbindelse med en begravelsesceremoni. Og det synes jeg er meget smukt også.